Hej, jeg hedder Andreas Høj, og jeg er med i sportsscience-projekt, hvor jeg skal løbe 50 meter. Og grunden til, at Andreas skal løbe de 50 meter, er for at undersøge, hvordan accelerationen kan påvirke tiden på det fulde løb. Jeg laver dobbelt så meget, mand. Som man nu kan se, befinder Andreas sig i den meget velkendte OL-position. I den position er han meget anspændt og klar til at løbe. Det hjælper til at give et godt afsæt og hjælper løberen til at få en bedre tid. Og få en hurtigere start. Andreas vil nu prøve en anden position. Denne gang sover han op, og da han ikke har alle musklerne anspændt, har han svært ved at komme i gang, så man kan se lidt længere hen. Han er meget lang tid om at komme i gang, kan vi se. Han har svært ved at finde balancen, før han skal til løb. Ja. Han får ikke det samme spænd i musklerne, så de hvide blodceller kommer ikke rigtig i gang, som i det andet afsæt. Ja, som man nu kan se, står Andreas i en lodret position. Han støtter sig til knæet, og får så besked på at tage et afsæt nu. Som man kan se, har han lidt svært ved at komme i gang. Det virker ikke så effektivt, som når han sidder ned på hook. Og desværre er der en finger i kameraet. Vi beklager. Ja. Andreas er allerede gået i gang med at løbe uden for kameraet. Lige om lidt vil han passere et mål, vi har optegnet, og tiden er der begyndt. Vi kan så se, om det er bedre for ham tidsmæssigt at løbe før målstarten begynder. Nu vil Andreas forsøge at løbe baglæns. Han har igen fået lov at starte selv. Ja. Andreas' krop er jo ikke vant til at løbe baglæns. Det kan tydeligt se. Han er svært ved at holde balancen, og fordi han ikke kan se, hvor han løber hen, har han svært ved at navigere, og han er faktisk ved at løbe skævt. Det er svært at se på filmen, men det gjorde han. Senere, efter han forlader kameraet, væltede han. Det er udlemperne ved at løbe baglæns. Han har også meget svært ved at komme op i fart, da han skal holde balancen. I det her løb er Andreas i lodret position, og han bliver sat i gang af os. Han spasser ud. Kroppen er ikke klar til det her løb. Det giver en forsinkelse i det løb. Og det gør, at tiden bliver dårligere. Vi har valgt OL-positionen som vinderen af alle de løb, vi har testet. Det er fordi, at han er spændt i denne position, hvilket giver et godt afsæt, når han skal løbe på kommando, og så er der også mindre luftmodstand, når han forlader jorden. Det gav den bedste tid af alle de løb. Dette er vinderen af de frie løb, hvor Andreas selv kunne sætte starttiden. I det her løb er han allerede kommet op i gear. Han har fået balancen, og tempoet kan forøges. Dette løb gav den næstbedste tid. Hans puls er også kommet op.